Først og fremmest tak, fordi vi måtte komme. Og jeg er rigtig glad for, at Martin også ville med i dag. For da vi blev spurgt, om I ville det her, så tror jeg begge to, vi synes, at det var fint at få to helt vidt forskellige vinkler på det at arbejde med kunsten. Og jeg har jo i dag som en repræsentant for institutionen, for kunstmuseerne, og Martin er her jo som udøvende billedkunstner. Så det er jo to forskellige tilgange, vi jo nok har til kunsten, hvilket vi også håber, vi kan få en sjov og spændende god snak omkring i dag, og de forskellige overvejelser, man har i arbejdet med kunsten. Til daglig er jeg, nu præsenterer jeg mig selv først, så vil jeg give Martin lejligheden for at gøre det selv bagefter. Til daglig er jeg overinspektør på AROS i Aarhus, og hvor jeg har ansvaret for museets kunstfaglige afdeling. Og sammen med de andre inspektører er med til at vælge, hvilken kunst vi skal udstille, hvad det er for en type udstillinger, vi gerne vil lave, hvordan de skal formidles, hvad vi skal indkøbe af kunst, og hvordan vi behandler den kunst, vi indkøber. Så sådan set alle facetter af det, der handler om den kunstfaglige del af museets praksis. Fordi i dag er et stort kunstmuseum, og også et mindre kunstmuseum, er der jo rigtig mange andre funktioner, som ikke kun har med kunsten som det centrale at gøre, men som er alle mulige tillægs- og støttefunktioner omkring kunsten, og det er jo også måske noget af det, vi kan tale om i dag. Og jeg er da rigtig glad for, at Carsten siger, at han vil sexe museumsloven op for jer senere, fordi den er ikke så sexet i virkeligheden, og det også måske bliver en light udgave. Men det er jo det regelsæt, som vi på museerne skal forholde os til dagligt og sørge for, at vi opfylder de betingelser og de krav, der er i museumsloven for museumspraksis i Danmark. Men før jeg lige når til kunstinstitutionen, så vil jeg alligevel også godt lige sådan tale personligt omkring, hvorfor jeg overhovedet arbejder med kunst i dag. Fordi selvom jeg er institutionens stemme i dag, så er der jo selvfølgelig også noget, der har gjort, at jeg har valgt at uddanne mig som kunsthistoriker og søgt arbejde inden for museumsvæsenet. Og kunsten for mig var noget, jeg mødte tidligt i livet. Jeg havde meget interesseret kunstforældre. Forældre, der var meget interesseret i kunst, og som tog mig med på udstillinger, fra jeg var helt lille. Og der kan jeg huske, at jeg var på nogle af de her udstillinger og mødte de her værker med både fascination, men også en høj grad af forundring over, hvad det var, jeg mødte. Og som barn, der resulterede det i sådan et enormt behov for at gå hjem og arbejde videre med nogle af de ting, jeg havde set. Hvis det var en Josef Beuys udstilling, der var fyldt med fedt og filt, så ville jeg gerne hjem og arbejde med fedt og filt i en uge efter. Eller hvis det var collager, så var det det, jeg beskæftigede mig med. Simpelthen prøve at forstå det, jeg havde oplevet. Kreativiteten har taget af med årene, og gudske tak og lov for det. Fordi jeg er blevet en elendig billedkunstner, tror jeg. Så nu er det kun forundringen, der står tilbage. Men det gør den stadig. Fordi det, der sådan for mig som person fanger kunsten, eller fanger mig ved kunsten, det er det er en oplevelse af kunsten som alle mulige forskellige måder at gå ind og undersøge det at være menneske og at være til i en verden. For mig er kunsten en eller anden form for filosofisk praksis, men modsat den akademiske filosofi, som jo meget handler om at stille spørgsmål til intellektet og med intellektet, jamen så er den kunstneriske filosofiske praksis for mig er også noget, der kan stille spørgsmål til sanser og til følelser og engagere os som mennesker i den verden, vi lever i. Og det er det, der egentlig altid har motiveret mig til at arbejde med kunsten, og som stadigvæk fascinerer mig også, når jeg møder kunstnere i min hverdag og som Martin, det er deres evne til at gå ind og ture arbejde med, hvad det egentlig er at være i den her verden. Men hvis vi skal gå tilbage til museernes praksis, så hvorfor er kunsten værd at beskæftige sig med? Det er egentlig overskriften på det her oplæg. Og der kan man sige, hvis man skal tænke helt firkantet på det, jamen, så er det tilbage til museumsloven. Det er fordi, det er bestemt ved lov i Danmark, at vi skal have kunstmuseer, og at de skal indsamle, registrere, formidle, forske i og udstille kunsten.
Så der er altså en lang række krav, vi skal opfylde som kunstmuseer. Og i Danmark så er vi faktisk et af de lande, der har flest kunstmuseer sat i forhold til indbyggertal. Vi har rigtig mange også kulturhistoriske museer. I det hele taget er vi et museumsglad land, hvilket er fantastisk. Og det tror jeg også, det handler om noget om den danske syn på, hvad kunst og kultur bidrager med til et samfund. Og hvis man kigger sådan historisk på det, så er museumsinstitutionen jo også forankret i en demokratiseringsproces. Aros, hvor jeg kommer fra, Aros er jo ret nyt, det er fra 2004, men Aarhus Kunstmuseum blev etableret helt tilbage i 1859. Det er nøjagtigt 10 år efter, at grundloven den ligesom cementerede, at enevælden var slut. Og at man startede en demokratiseringsproces i langt højere grad af samfundet. Og der fik kunsten også en ny betydning, eller i hvert fald en anden funktion og status, end den havde haft tidligere. Man kan tale om, at der var før kunstmuseerne to traditionelle kunstrum. Der var kongen og kirken, de to sådan traditionelle kunstmæcener. Hos kongen der fungerede kunsten ofte som noget i et repræsentativt rum, altså en kunst, der skulle understøtte kongens magt, kongens ønsker. Og i kirken, jamen, der var det jo for at understrege de kristne budskaber. Med museumsinstitutionen, som voksede frem der fra midten af 1800-tallet, jamen, der kom lige pludselig et andet type kunstrum, hvor kunsten også fik mere frie spillerammer. Der var ikke længere en entydig bestiller eller mæcen, og det gjorde jo også, at de kunstneriske udtryk ændrede sig og på ny. Men det handlede selvfølgelig også om, at man gerne ville få kunsten ud til en bredere befolkning. Og det gjorde jo, at museerne sådan set fra start har måttet reflektere over, hvad er det for en kunst, vi skal udstille, og hvordan skal vi udstille den, og hvorfor er den vigtig? Så museernes rolle i dag, tror jeg, sådan i bund og grund, er egentlig ikke ret meget anderledes, end da museerne blev etableret i midten af 1800-tallet. Men måderne, man gør det på, har udviklet sig markant, og også opfattelsen af, tror jeg, den almindelige opfattelse af, hvad et kunstmuseum skal kunne, har ændret sig meget. I dag taler man jo også rigtig meget om oplevelsesøkonomi, og hvordan museerne er en del, skal konkurrere og være en del af de mange fritidstilbud, som der jo er til mennesker i dag. Og det er jo også noget, vi hver dag forholder os til som museum, fordi vi selvfølgelig også skal leve op til besøgstal, men også gerne vise kunst af høj kvalitet. Så der er rigtig mange ting, der påvirker den måde, vi planlægger vores programmer på. Og jeg kan sige, på Aros, der sidder vi, og når vi planlægger fremad, og rent faktisk arbejder rigtig meget med at skabe kunstoplevelser over et år, samlet set, som kan give en masse forskellige kunstoplevelser. Vi er et kunstmuseum for det 21. århundredes kunst primært, det vil sige samtidskunsten er vores primære fokus. Det er jo forskelligt fra museum til museum, hvilket fokus museerne har, hvad der står i deres vedtægter, de skal udstille. Men hos os er det samtidskunsten. Men ud fra en erkendelse af, at vi har en samling, der går helt tilbage til 1770, som vi jo også gerne vil aktivere, og også ud fra en erkendelse af, at kunstnere også står på skuldrene af hinanden, lad os bare inspirere hinanden, og for at vise de historiske dimensioner, der jo også er i kunsten, så vil vi jo gerne brede det her ud, og både udstille den klassiske kunst, men også den helt nye samtidskunst. Så vi vil egentlig både gerne præsentere vores publikum for noget nyt, men vi vil også gerne aktualisere den kunst, som er skabt for mange hundrede år siden, men som stadigvæk har en relevans for et moderne publikum anno. Ja, nu er vi så 2014. Så det er noget, vi prøver at gøre meget bevidst. Vi ved jo også, at i dag der går folk på kunstmuseum af mange forskellige grunde. Før i tiden der tænkte man meget traditionelt omkring museumspublikummet, at det var særligt kvinder på den anden side af i hvert fald sådan 35 og op efter, som var kulturinteresseret i forvejen. Men vi ser faktisk i dag, når man laver undersøgelser, at kunstpublikummet er blevet bredere, og at det er forskellige ting, der motiverer gæsterne til at gå på kunstpublikum.
eller til at gå på kunstmuseum. Nogle søger stadig den nære, intime kunstoplevelse. Oplevelsen af det enkle værk, og kan man sige, det samspillet med det. Men andre søger også den kollektive oplevelse, familieturen, det samvær, man kan få ved at diskutere nogle af de tematikker, som er indeholdt i billedkunsten. Og det gør også, at vi faktisk kan se, at kunstmuseerne, og jeg tror egentlig også, det gør sig gældende for de kulturhistoriske museer, ikke har det så svært i nedgangstider, som andre fritidstilbud måske har. Fordi vi leverer oplevelser, der på en eller anden måde byder ind i noget andet end blot forbrug og økonomi og luksus, men også ind i noget, hvor man kan få diskuteret nogle af de ting, som måske egentlig synes vigtigt, når der netop er økonomiske kriser globalt og lokalt, og at det er et sted for refleksion og for nogle værdier, som handler om det at være menneske. Og det er selvfølgelig også noget, vi bruger rigtig meget energi og tid på at formidle den dimension af kunsten, for netop at vise, at den er, at den er andet end rent oplevelse. For vi er et museum, der arbejder meget oplevelsesorienteret ellers. Vi vil gerne skabe udstillinger, der ikke kun engagerer intellektet, men som netop også engagerer sanserne, følelserne, og prøver at få så mange af de her registre i spil som overhovedet muligt. Jeg tror ikke, jeg vil sige så meget længere som introduktion, men bringe dig på banen, fordi du er den rigtig interessante. Du er den, der kan skabe kunsten, Martin. det var ellers. Du var vidt omkring der. Hvor kommer min daglige verden dog til at se lille ud? For jeg står i mit atelier. Jeg står der fra 9 til 16, 17, 18 stykker hver dag. Jeg bliver nødt til lige at rejse mig her. Jeg ved ikke, om I kan se så langt, men det her, det er det billede af mit atelier. Altså, jeg står og maler for neden her. Det er jo så mig, der er mangedoblet. Det er en Photoshop-manipulation. Ja. Altså, jeg står og maler for neden, og når jeg går op ovenpå, så tegner jeg skitser herover og laver akvareller, eller hvad jeg nu kan gøre, herover bagved her. Og så kan jeg også modellere heroppe. Det, at jeg er så mange forskellige steder på billedet, er jo symbolsk for, hvordan jeg farer rundt i inspirationens korridorer. Altså, hvorfor tager jeg hen på mit atelier hver dag? Og når jeg kommer ind, hvorfor undrer jeg mig så hver dag, at jeg er der? Det er fordi, jeg ikke, der er ikke nogen anden udvej. Det kan ikke være anderledes. Et billede opstår, der er inde i hovedet, der kommer noget ind fra højre. En vision, et syn af noget, hvor man tænker, hvad var det? Og så tegner jeg det ned. Og nogle gange, så har jeg ramt rigtigt. Og så er det det, hvor jeg tænker, det her det er den næste fortovsflise videre frem for mig i mit liv. Det skal simpelthen laves. Jeg debuterede i 1989. Og har lavet billeder siden. Når man først har lavet en 4-5 malerier, som lykkes, så er der ingen vej tilbage. Og man tænker, jamen hvis jeg kunne åbne den dør, så kan jeg også åbne den dør. Og hvad var det for en dør, der meldte sig der? Og når jeg mener dør, så er det jo maleriet som en stor hvid dør, du dækker til. Og så via det, du maler på det, så går du ind og skaber nyt rum. Ikke kun for en selv, men også over for beskueren. Når jeg får en idé til et maleri, så og har besluttet mig for, at jeg kan mærke efter et stykke tid, jamen det holder altså, det skal du blive ved med at undersøge, hvordan vil det se ud, folde ud som maleri, så tager jeg hvert maleri cirka en 4-5 uger. Det er sådan, at sådan som jeg er som person, så bliver jeg nødt til at følge billedet helt til dørs. Ind gennem processen, møde op hver dag, og virkelig holde øje med den slalom, det hele tiden er mellem bevidst og ubevidst.
Billedet maler ikke sig selv. Og selv den mest mærkelige lille felt, der skal laves i baggrunden, kan have enormt stor betydning for, hvordan at det endelige billede udkrystalliserer sig. Så jeg bliver nødt til at være der hver dag. Og det kan være meget udmattende, det her med, at du sov i timen, du kan ikke bakke, der kan nogle gange komme 4, 5, 6 eller en uge på ekstra arbejde, hvis ikke man hele tiden er vågen. På grund af min erfaring er jeg nu sådan, så jeg faktisk hele tiden synes, at jeg er god til at skifte gear. Jeg arbejder i maleriserie, og det er underligt, hvordan det opstår, men et billede, som melder sig og som skal laves, det har i sig en erfaring, som man maler sig ind til og gør sig fortjent til. Ud af et hvert færdigt maleri opstår der en ny kunstnerisk erfaring. Og overordnet på det hele er der en eller anden form for tematik, som, nu er det jo ikke mig, der har lavet de her billeder inde, men Frodo Mikkelsen, som har lavet dem, kunne sikkert genkende det, at der er noget, man skal have cirklet ind, og man ved ikke, hvad det er, og det kan tage halvandet år. Så det er det, jeg står og laver, det er, ikke? Når man så har en udstilling klar, og tænker, her der er en eller anden form for poetisk statement, her er en hånd ind under, hvordan det ser ud lige nu med the state of mind, så kan man jo lave den her, for den udstilling ude i det offentlige rum. Og det er jo en stor manøvre, som er en del af det at være kunstner, at den skal man også, man skal kunne løfte sin kunst hen til, hvor man gerne vil præsentere den. Det er godt at have god kommunikation med en god gallerist, som har et godt rum, og som kan stå inden for ens ting, og som lytter til, hvad man har at sige, og som kan opleve det, og som kan sprede det yderligere ud. Men helt fundamentalt har jeg det sådan, at mine billeder skal gøre det i sig selv. Altså, men jeg vil også gerne bare vise det i et godt regi, for jeg vil jo gerne have, at billederne skal tale klart. Men det offentlige rum, der er både mange, der gerne vil sætte en i boks med det samme. I det offentlige rum er der er anmeldelser, der er grupperinger, der er alt muligt. Så det gælder om, altså jeg har ikke gået på akademiet, jeg har søgt ind 3 gange, men jeg har klaret mig udenom akademiet, men det gælder om virkelig at holde skruen i vandet, og så styre med det, som er ens eget grundlæggende greb i kunsten, det man er født med, og som man ikke kan stoppe. Jeg helt basalt har jeg en måde at tegne på, som når jeg sætter pennen på papiret, så tegner jeg på en måde, som er min. Og det er både et sikkerhedsnet, men det må ikke blive en sovepude. Så jeg prøver hele tiden at sparke til mit projekt, og er åben for, hvis jeg lige pludselig får en idé til en fotoserie, så tænker jeg, så skal den fotoserie løses så perfekt, som jeg overhovedet kan gøre det. Altså, jeg har for eksempel engang fotograferet Tivolis bagsider, altså scenografierne inde bag forlystelserne, i sådan helt stringent opbygget fotos. Og jeg bliver nødt til hele tiden at lytte til min samtid for at høre, at altså, det at male interiører for Tivoli, bagsiden Tivoli, det går ikke. Du bliver simpelthen nødt til at lave et aftryk, som er fotografisk. Det er ren dokumentation, det handler om. Det er vejen at padle igennem det offentlige rum for mig. Når det er, at som sådan et du skal holde tid for mig også, for jeg er i en helt anden verden. Når det er, at vi har lavet kunstquizzerne, så har jeg som en forhold, også for at holde skruen i vand der, så har jeg tænkt, kunst er at skabe nyt nærvær. Det er simpelthen blevet mit motto, både som, for mig som kunstner, og så en, der oplever kunst. Altså kunst er at skabe nyt nærvær. Hvornår ser man noget kunst, hvor man tænker, det havde du ikke regnet med at se. Gud, hvad skal jeg gøre? Det er jo fremragende det her.
Så kan man gå på nettet og søge. Man kan se, om der findes nogle kataloger på biblioteket. Det er en meget, meget sjælden oplevelse, at noget kunst giver en nyt nærvær, ny erkendelse, sparker nogle døre ind til nogle områder, som man ikke lige har tænkt over før. Ved at bruge den læresætning, ligesom, der kan jeg også, så bliver der også dørene også åbnet til, hvorfor er jeg selv beskæftiger mig med kunst. Og kunst er eksistentiel. Jeg er inde på det i det forhold til det her, at jeg møder op på mit atelier hver dag, og at der ligesom er sat kæde på cyklen. Jeg har en værkproduktion, som jeg bliver ved med at undersøge sådan nogle ting. Men kunst er eksistentiel på den måde, at jeg oplever blandt mine generationsfæller og hos mig selv, og blandt de kunstnere, jeg sådan ellers kan beundre gennem kunsthistorien, at man brænder mest igennem, når det er, at der er noget, der... man skal dels have sit eget greb, men der er også en eller anden form for sætte en spørgsmålstegn ved alt. Igen, uden at jeg kender Frodo Mikkelsen, men jeg tror, at man kan sige, at alt vi ser her, sætter spørgsmålstegn ved alt. Det er uden at vi sådan skal gå ind i hans, men jeg synes, at jeg ser både kranier og kraver og højhuse og utopier og valer. Det er et stort sammensurium af tvivl. Og det er sådan for mig, for at vende tilbage til mit atelier, at hver eneste billede, jeg laver, er et forsøg på at stoppe tiden. Det er simpelthen helt barnagtigt og lige fra hjertet, det er, at vent lidt, hvis jeg har det her maleriets store hvide dør foran mig, hvordan kan jeg så lave noget, som, hvor jeg tænker, det her, det kan tiden i hvert fald ikke få ned med nakken. Det er en absurd drivkraft, og nogle gange, når jeg kommer hjem og kommer ind ad døren, så tænker jeg, at dem derhjemme, de kan også se, hvad jeg har været igennem i dag, fordi jeg har stoppet tiden i dag. Og hvad jeg ikke så ind i hovedet. Metropoler på skyerne og engleskarter gik i moderne prismer frem ud. Og jeg så jo det hele, og det er jo bare at sætte det på lærred. Når man laver et kunstværk, så kan man... Det er en form for tidsmaskine. Der er en utrolig mulighed for at prøve at lege med tiden i forhold til det, at man sætter et værk ud. Jeg tror, det var dig, der spurgte om det før herude, altså om jeg kan, jeg kan ikke huske, hvordan vi lige kom ind på det, men jeg kan stå inden for hvert et eneste værk, jeg har lavet, og det er fordi, jeg har den her værkfornemmelse. Jeg vil have, at mit billede, jeg skal helt ind, jeg kan se, der er så mange etapper i et værk, hvor man kunne sige, jamen nu er det færdigt, og så vil folk ikke kunne sige, jamen det kan, hvis du siger, det er færdigt, så er det nok færdigt, ikke? Men hvor jeg ved, at hvis jeg lige giver den de sidste 64%, sidste 15,8%, så laver jeg et værk, som har mit aftryk, og som altid vil have det. Hvad har jeg mere skrevet? Har du tjek på, hvor længe har jeg tænkt? Du har det fint. Ja, okay. Og grunden til, at jeg står og kigger ned, det er, fordi det står hernede på en bog. Jo. I forhold til jer, der har jeg skrevet her, som øjeblikket er altid konkret. Og der, hvor I er, det I beskæftiger jer med, I er med, der synes jeg, at der er noget spændende ved at tænke på, at det her med, at øjeblikket altid har været konkret. Da Købke malede sin ven Frederik Sødring, det klassiske guldaldermaleri, hvor der sidder en velklædt ung herre, og så kigger på Købke, som jo så har malet det her billede. Det var konkrete øjeblikke, måske over en uge, hvor de sad sådan hver dag. Og det blev sat af på lærredet og blev til en vision, som vi mennesker kan forholde os til. På samme måde så var det konkret, når at Jorn valgte at lave et
billede på den måde, han nu valgte. Han var en vild mand. Det var altså, man er som sin kunst. Jeg skulle lave sådan en lille introduktions- eller præsentationsvideo af Købkes værk på Hirsprung. Og så sagde de til mig, ved du godt, hvad der står bag på det billede? Jeg håber, I kan se fra jeres indre blik, hvad det er for et altså Købkes portræt af landskabsmaleren Frederik Sødring, hvor han sidder sådan her. Ikke? Og med jordskokke kinder. Ikke? Så står der simpelthen bag på billedet, så står der, dette maleri blev givet til mig af min ven Christen Købke i min 23 års, på min 23-års fødselsdag 1832. Frederik Sødring. Og det står skrevet simpelthen, som om det var skrevet altså på en huskeliste. Husk, hvad du skal købe i dag nede i supermarkedet. Og sådan er nuet altid levende. Mange af de ting, som I beskæftiger med, lige på bagsiden, måske ikke helt konkret fysisk med værket, men der er alle mulige historier, som kan vækkes til live, og som kan være lige så rørende som den med Frederik Sødring der, ikke? Så vil jeg lige sige som jo, at for mig, når jeg udstiller mine billeder ude i det offentlige rum, for eksempel havde jeg den her udstilling på Randers Kunstmuseum og Vejle Kunstmuseum, Kastrupgård sidste år, tror jeg det var, halvandet år siden. Jeg elsker at høre folks reaktioner. Jeg elsker at høre, hvordan at de sådan... altså, hvis jeg skulle tænke nogle gange, okay, mine billeder er måske sådan lidt entydige, nogen hist og pist, det er de ikke. Fordi når jeg hører, hvad folk får ud af dem, og det er bare herligt, jeg bliver inspireret af det. Men noget, som jeg selv er højallergisk overfor, det er, hvis det er, at jeg kommer ind i en museumssal, og så der kommer en kustode hen til mig, og så siger, ja, han var ikke i godt humør, da han malede det den dag. Så har jeg det sådan, vent lige et øjeblik, jeg skal lige mig og værket, du ved, ikke? Ja, fordi han, det gik jo ikke godt med økonomien i de år, ja. Så altså, det er sådan, man skal finde ud af det rette leje. Altså, det er godt at have en bonusinfo, men den skal være til de rette. Ja, nå. Jeg har et spørgsmål. Og I må gerne byde ind nu, tror jeg. Jeg har aldrig malet et billede for mig selv. Det kender jeg slet ikke. Jeg maler det for, at det skal ud og sætte tanker i sving. Og det var det, vi snakkede om på vej heroppe i bil, at lige så glad jeg er for, at de samler, der har mine værker, lige så ærgerlig er jeg også over, at det er i den og den og den bog, og det er det katalog. Men øv, hvor vel det være super, at det billede har hele tiden og var synligt. Ikke? Altså, der er noget trist ved, at billeder kun er i de der private samlinger, ikke? Men sådan er det jo bare. Mm-hmm. Tror der er et spørgsmål her nede bag? Det er jo sådan set det samme, altså at give et kunst overhovedet mening uden et publikum. Du står med, og det har vi svaret på, at du kunne godt gå ud af publikum. Men at kunne sammenligne med musik, altså en at komponere, kunne man så være tilfreds med at lave et film, så ligger det ned i stort. Altså, jeg har det sådan, at mine billeder skal fungere ganske hurtigt, når du ser dem, og så efter klangen og det samlede hele skal være noget, som ligger i baghovedet på folk, og som de går og tænker over, og så skal det yngle. Jeg er meget interesseret i at nå ud til folk med nogle klare syn med de ting, jeg laver. Ligesom dem, jeg godt kan lide fra kunsthistorien har været det, altså Magritte eller Hopper, eller altså det klare, enkle billede. Jeg mangler at komme hen til det sted, hvor jeg er rolig, ligesom de var. Men altså, det må I også opleve på Aros. Altså, jeg bliver nødt til at nævne Kunstquizzen igen, fordi altså, det er simpelthen så interessant at høre, at folk
Altså, den udsendelses seertal er jo steget fra 20.000 til 190.000. Og det, der er interessant, det er, at folk siger næsten det samme. De siger, ej, hvor er det bare godt. Vi anede ikke, at man kunne snakke sådan om kunst. Vi anede ikke, at man måtte tale sådan om kunst. Og det er jo bare fantastisk. Og det er også dybt bekymrende, at vi skal op til 2014, før at man, at folk kan sige det frit for leveren. Ikke? Mm. Altså, kunst er eksistentiel, kunst er menneskelig, og den kunst, du ser, siger alt om kunstneren. Det kan godt være, at han eller hun ikke vil vide noget om det, men fordi det er formelle undersøgelser, men det siger helt vildt meget. Altså, og det, man kan sagtens tale kunsten frem. Og ikke til døde, fordi den, hvis det er et godt værk, så bliver det ved med at leve. Og det er jo også vores job at gøre det på museerne. Ja. Altså, fordi den største udfordring, synes jeg efterhånden, er faktisk bare at få folk på museet. Fordi der ofte er sådan en forudindtaget holdning om, at man skal vide noget i forvejen, for at kunne gå ind på et museum og få noget af kunsten. Og det vil vi jo gerne understrege, det behøver man ikke. Vi skal nok gøre alt, hvad vi kan for og stille den information til rådighed, og på forskellige måder, som man også selv kan vælge til fra, som du siger. Ikke? Fordi det er jo meget forskelligt, hvor meget folk gerne vil vide. Nogle er enormt videbegærlige og vil bare gerne fyldes på, og andre søger den der en-til-en oplevelse med værket. Vi prøver at gøre mulighed for at skabe begge typer af oplevelse. Men netop at sige, jamen, det er faktisk ikke så svært at tale om kunsten. Når man er sammen med den og står foran den. Og det kan gøres også uden at have en stor kunsthistorisk viden eller teoretisk sprogbrug. At det er mere til at gå til, end man tror. Men jeg synes, at der er noget i de her kriseår, som er interessant i forhold til, at mange tidligere kongstanker og mange tidligere sådan klasseskæld, altså at man var en intellektuel, man skulle være en kunsthistorie uddannet for at kunne tale om værken. Mm. Jeg synes, det er enormt. Der er noget rigtig herligt ved at opleve den flade struktur, der er i de her år, ved at man siger, at jeg synes, at jeg ser det på det billede. Det må jeg da godt sige. Jo, det må du godt. Fordi der er ikke nogen, der skal tillade sig at sige, at jamen, altså det som, altså du har din oplevelse, det må man virkelig gerne sige. Altså det er altså det igen det, at kunsten skal være human. Hvis det er god kunst, så kan den bevare sin hemmelighed herfra og til. Mm. Enig. Det er meget spændende at høre sådan om din arbejdsmetode og hvilke overvejelser går gennem hovedet på dig. Men da du var yngre og som en fattig kunstner, har du virkelig aldrig sådan følt dig fristet til simpelthen at male det, folk vil have? Hvis du for eksempel har fået øje på en lækker Porsche, du ikke rigtig havde ro til, så sjask, I skal lige have noget igennem. Nej, ikke et øjeblik. Jeg ved ikke, kan I høre spørgsmålet? Nej. Altså, om jeg nogensinde har været fristet til at sælge ud, og ikke et øjeblik, fordi at, altså, man er i en samtid, og hvis man sætter fingeren på pulsen der, og så kigger på sin kunst og sine generationsfælder, og man, jeg kommer fra en tegneseriegeneration, tusindvis af os har ligget på gulvtæpper og læst Anders Sand og Tintin og Asterix og Obelix og sådan noget, men man vokser op, man oplever i mit tilfælde, altså gjorde det her med murens fald, det gjorde enormt indtryk, den frihed på godt og ondt, som drev frem også gennem kunsten, ikke? Og hvis du har noget på hjertet, så er det bare med at sørge for, at der kun bliver sagt det, der skal have noget på hjertet. Jeg kan se dem, der har haft lyst til de hurtige billeder. Det er mærkeligt at opleve, at billederne daler. De daler. Det er så underligt. Ja. Jeg har sådan et spørgsmål til jer begge to. Og det er baseret på, at i andre kulturer, lige netop den danske kultur, har man jo en opdragelsesfunktion, hvor man ligesom siger, at man tager børnene med ud, og de er med, oplever musik, ballet og kunst meget, meget tidligt i indskolingsforløbene. Det er jo ikke lige det, vi er bedst til i Danmark. Vil det hjælpe, så man kan sige, at folk blev mere frie, og dermed bedre havde mere lyst til at tale om kunsten? Fordi der er jo ikke noget så spontant. Nu har vi lige op og så også haft 150 børn
igennem vores udstilling efter surrealismen. Og blandt andet dine billeder var altså, ikke også, der drejede rundt der. Det var altså bare lige højdepunktet. Hold da op, det kunne også bevæge sig, det der kunst. Ikke? Og der tænker jeg på, der har vi måske noget, vi mangler i det danske samfund. Det ved jeg ikke, hvad I mener om. Om vi mangler noget. Hvad kan vi gøre for at opdrage fremtiden til? Må jeg svare først? Ja, altså jeg er helt enig, eller sådan som jeg hører dig i hvert fald, at jo tidligere vi kan få børn i kontakt med kunst og kultur, jo mere bliver de jo også vant til at tænke og reflektere over det samfund, der er omkring dem. Der mener jeg, at kunsten også kan give andet. Og derfor synes jeg også, at det her dannelsesperspektiv, som jo ofte har været tilskrevet i institutionen, men som ikke har været så comme il faut at tale om i nogle år i hvert fald, det synes jeg faktisk er et vigtigt aspekt af vores opgave som museumsinstitution. Jeg har selv gået i fransk folkeskole, og det var kæft trit af retning, men udover det, så handlede det også om, at vi netop hver uge havde både musik, billedkunst og arkitektur som tre separate fag. Og vi skulle sidde ned og, som du også fortalte, I gør med jeres børn, altså sidde ned og tegne værker og på en eller anden måde komme ind i kunsten, både gennem praksis, men også ved at tale om tingene. Og den dimension tror jeg, man kunne få rigtig meget ud af og gøre meget mere ud af i folkeskolen. På museet, og det tror jeg sådan også måske generelt, der ved vi godt, at der er en aldersgruppe, der er svær at få fat på. Og det er den, hvor de bliver teenager, og også når de ikke længere er i folkeskolen, måske i det løsere skolesystem, hvor de selv skal komme på museerne. Og det kan være svært at lokke de unge ind, og det skal man måske heller ikke nødvendigvis. Men hvis man netop har introduceret dem for kunsten fra tidlige, så er jeg sikker på, at de som voksne vil finde tilbage til det. Og bruge kunsten og kulturen meget mere aktivt. Så ja. Okay. Jeg tror, jeg skal lige sige noget, inden du lige kommer med spørgsmål. Det er, at noget, jeg får rigtig mange henvendelser i forhold til antologier med skole, gymnasie, universitet. Mest skolegymnasie. Og da jeg sad i folkeskolen, selv fra de laveste klasser frem, de billeder, der var i for eksempel en stilopgave, eller når man var til årsprøve eller noget, Harald Slot Møller, Primavera, billedanalyse. Mm. Det kan godt være, at jeg synes, det var noget værre noget, læreren sagde, men jeg sad jo og tænkte, gud, hvor er det vildt. Et stykke kunst, der får lov at komme. Hele klassen sidder med det her kunst. Det er jo fantastisk for kunstnerne, ikke? Altså, det billede, der sidder en ung mand og kigger på en kvinde hen over nogle flasker eller et glas vin, ikke? Altså, jeg er sikker på, at der også er antologier i andre lande. Men der har vi i hvert fald en ret stærk kultur herhjemme, at vi dog alligevel på en eller anden måde får det igennem i skolesystemet. Jeg synes, der har været meget mere åbenhed om de sidste 10 år, når børnene kommer i museer og ser de udstillinger, der er. Og så skal man så, når de så bliver teenager og kommer i gymnasier eller på andre uddannelser, så sørg for, at der er en ordentlig kunst på de vægge på hjælp og til. Man arbejder meget mere. Så kommer man på måske på universitetet. Der begynder det så at komme igen. Men nogle af de der institutioner, der kunne jeg godt tænke mig, at i stedet for, at de sidder og ligger på depoterne rundt omkring, kommer ud i skolerne. Enig. Ja, fordi jo mere med en møder kunsten, jo mere naturligt forhold får man jo også til den. Så ja, det er der fantastisk. Der er nogle universiteter, hvor man jo har nogle gange og korridorer, hvor at man inviterer kunstnere til at komme og lave det, men hvor jeg synes, der har været en tendens til, at de kunstnere så kommer og så illustrerer de teorier og filosofier, som der bliver dykket ned i på de universiteter. Ikke? Kunsten handler om alt andet end det at bekræfte filosofier og teser og sådan noget, som allerede er sat så meget på skinner, at man sidder og studerer. Altså, det er nyt. Jeg har også lige et spørgsmål. Hvad hedder det? Jeg har en god veninde, som underviser i gymnasiet i billedkunst. Og hun har nu fået en 3.G-hold. Og der er en af de her elever, som har høj karakter, og så resten, der har middelmådig karakter. Og grunden til, at de har valgt, fornemmer hun og på, hvad de siger, det er fordi, de gerne vil hæve deres snit. De er ikke interesseret i billedkunst overhovedet.
Og så sagde jeg til hende, at jeg skulle herop, så sagde hun, spørg dem, hvad er det, jeg skal gøre med de her... Altså, i princippet er det jo lidt motiveret for at være med i undervisningen, men det er ikke billedkunst, der driver dem. Og det er sådan nogle 18-19-årige gymnasieelever. Hvad er det, hvor er det, man skal gå hen med dem? Hvad er det, man skal gøre med dem for at få dem begejstret? Det burde vedkommende jo med den pædagogiske uddannelse jo sådan set vide. Men altså, det er jo netop at prøve at aktualisere det og gøre det interessant og vedrørende for de unger, eller unge mennesker, som det jo så er, hvis det er gymnasiet. Jeg kan da godt huske billedkunst i gymnasiet. Det var sådan noget, så ventede man på, at gardinerne blev rullet ned, og der kom et powerpoint, det var så overhead, eller hvad det nu var dengang, og så kunne man lige sådan tage sig en lille blunder. Og, men hvis man havde de rigtig motiverede lærere, eller dem, der var passionerede omkring kunsten, så skete det jo ikke. Og det kan også nogle gange vælge nogle værker, der måske udfordrer de unges kunstoplevelse, eller kunstbegreb, ikke? Fordi, jamen, hvad er kunst? Så ser de måske et mere traditionelt maleri for sig. Men måske skulle man starte med noget andet, så for at få en debat i gang, en snak i gang. Der er mange måder, man kunne gøre det på. Men jeg tror, det handler om, hvis læreren har passion og lyst og motivation, så tror jeg faktisk, man kan få dem ret langt. Og så lad være med at give dem gode karakterer for middelmålig præstation. Der var jo, jeg skal lige sige, at der var jo den her udstilling med dansk graffitikunsts historie på kunsten her for nogle måneder siden. Og jeg var deroppe for at se Quirum, som var samtidig. Og det væltede ind med skoleklasser, som var inde og se graffiti. Og det var et stort pejlemærke for dem. Og det var, jeg kunne se, at det var første gang, de blev klar over institutionen med stort i, at gud, jamen det vil så sige, at når man har malet på de her S-togsvogne, eller hvad man nu har gjort, så kan det i sidst ende føre til det her. Og det er jo sådan ligesom... det er ligesom, altså man kan sige, ja, det var bare det, jeg ville lide med. Den sidder vi så set lige i Robo her, han startede som grafikkunstner, fortalte om det. Og så er en sød historie af profaniseringen her, og undervisningen i gymnasiet, så står vi i nogle stykker der blandt Robo, og nogen siger, hvad er de der kranier og sådan noget, og hvad er det for noget? Og så siger man, jamen det er jo sådan forgængelighed, og sådan, og så siger en gymnasiepige, Han mener Vanitas. Så siger jeg, hvad for noget? Ja, han mener Vanitas. Hvor ved du det fra? Ja, det har jeg lært i billedkunst. Nej, hvor flot. Så kan han lære det. Ja, jeg kan godt tænke mig, jeg har indtryk af også fra fjernsynet, at du ved meget om kunst, også ældre kunst. Og når du fortæller om din arbejde, så virker det som, at det alt sammen kommer indenfra. Altså, hvordan står du sådan på skuldrene af en hel masse kunstnere tidligere også? Altså, hvordan er du inspireret? Eller er du det overhovedet? Altså, når jeg kommer på mit atelier om hver dag, så er det i en fuldstændig glasklar kommunikation, også med fortid. Og det, det er meget underligt, fordi jeg har skulle lave så og så meget for at kunne nå frem til, at jeg synes, at sådan må jeg gerne forholde mig til det. Men jeg har hele tiden bøger liggende på mit atelier, som er åbne, og så når jeg går i stå med maleriet, så læser jeg lidt, og jeg læser gerne skæve bøger, hvor at man sidelæns kan komme ind i, hvordan at de var i en samtid, og at man synes, det, der var vigtigst, foregik henne i den del af byen, mens at det, der faktisk stod for eftertiden, det var det, de sad og lavede hen i en anden ende af byen. Der var påvirkninger fra Tyskland på det tidspunkt, men penslerne kom fra Frankrig. Altså noget. Det vigtigste er samtidskunsten, og man synes, at man kan gøre en forskel der. Og der er tusindvis af gange, jeg har været i tvivl, om det, jeg gør, er, om det har en plads. Men jeg kan bare se, at når det så den tvivl har lagt sig, så er jeg der igen. Så er der noget, der styrer det.
der sker ryk i samtidskunsten, og som Aros også viser, som er nybrud, hvor at man mister sproget, man ved simpelthen ikke, hvad man skal sige om det, men det skaber et erkendelsesbillede, som gør, at man bliver nysgerrig. Jeg var oppe på Aros, hvor jeg så, at der var en lysskulptur, Olafur Eliasson, det er et stykke tid siden, men hvor at der hang ligesom en cirkel og drejet rundt med lys på, og så skabte nogle refleksioner. Og jeg tænkte, jamen, det er jo så enormt enkelt, men jeg bliver ved med at tænke over det. Hvad var det, mon der var mening? Ikke? Og han er også i dialog med kunsthistorien. Man skal bare ikke hænge fast i fortiden. Du vil til sydlande sådan meget det, der er perfekt for dig. Men skrotter du meget med de gode modsætninger, der er Jeg er værkorienteret. Hvis du for eksempel tager Thaler, som er oppe på Aarhus nu, han er procesorienteret. Og så indimellem kommer der også noget, hvor man kan decidere at sige, jamen det er jo simpelthen, det er jo værker, men han, altså Per Kirkeby er også procesorienteret. Det vælter frem. Det er en stor, bred flod af værker, som det betyder sgu ikke så meget, det ser sådan ud. Videre, ikke? Og tænk så, hvis jeg også kunne have det sådan, men det har jeg bare ikke. Og heldigvis skal kunstmuseerne, og der hvor I er, altså der skal både være værket og processen. Og for det er meget forskelligt, hvad man hører fra kunstner. Ikke? Nogen netop, som du siger, og særligt med tal, som vi jo lige arbejder sammen med, han har også brug for at lave skæverter, som han kalder dem hele tiden. Ikke? Han har brug for at lave værker, der er mislykket, for at komme videre til noget andet. Og der virker det, som om du har brug for at ramme det. Ja. Der, hvor du føler værket, det skal være. Ellers så er det utilfredsstillende for dig, ikke? Eller? Ellers føler jeg, at jeg snyder folk. Mm. Det er meget mærkeligt. Mm. Mange af udstillingerne på Aarhus, de er jo sponsoreret af forskellige personer. Mm. I hvor høj grad har sponsorerne indflydelse på, hvad der udstilles på? Så det er det ene spørgsmål. Det andet er, hvordan skaffer I sponsorerne? Ja. Der bliver spurgt om fordi vores udstillinger ofte er sponsoreret af forskellige fonde og private sponsorer, hovedsageligt firmaer og virksomheder, og om det påvirker, hvad vi udstiller. Og hvad var det sidste? Jeg vil sige, at jeg laver også omvendt, hvordan får I sponsorer? Og hvordan vi får sponsorerne med. Ja. Det er selvfølgelig det er noget, vi har talt rigtig meget om. Det med, at vi er meget afhængige af eksterne midler. Vi skal selv skaffe 2/3 af vores årlige budget, og mange museer, de fleste kunstmuseer, vil jeg mene, er afhængige af ekstern støtte, fordi så meget statsstøtte får vi heller ikke. Vi skal skaffe på Aros cirka et sted mellem 45-50 millioner årligt. Og det er selvfølgelig entréindtægter, men en høj del er også sponsorer og fonde. Og det er klart, jo mere vi ved om fondene, jo mere ved vi også, hvilke projekter de vil tænde på. Så vi skal jo hele tiden holde os for øje, at vi ikke indretter vores udstillingsprogrammer efter, hvad vi kan få midler til. Og det har vi ikke gjort. Og men det er selvfølgelig noget, vi bliver nødt til at italesætte en gang imellem. Men jeg vil sige, vi kan faktisk, det er ofte de smalle, svære projekter, som vi brænder enormt meget kunstfagligt for, vi kan få overbevist sponsorerne og fondene om at støtte. End det er måske, altså hvis vi går ud og laver udstillinger kun for at skaffe midler, så er det sjældent en særlig kvalificeret måde at gøre det på. Så jeg vil sige, der er ikke nogen udstillinger, der for os er lettere at skaffe til end andre. Det handler om, at vi skal brænde for de ting, vi gør, og dermed kunne overbevise om, at det er vigtige ting at støtte. Nogle af de udstillinger, for eksempel vores guldalderudstilling, vi havde sidste år, det troede vi ville blive piece of cake at finde sponsorer til. Det var rigtig, rigtig svært. Fordi der var altså en periode, hvor de sponsorer eller fonde, vi henvendte os til, de ville gerne det nye samtidskunsten, de ville gerne noget, der brød grænser. Det gjorde guldalderen ikke. Så laver vi udstillingerne alligevel. Men så skal vi selvfølgelig gøre nogle andre ting, som gør, at vi kan på en eller anden måde få økonomien til at hænge sammen. For det bruger vi rigtig meget tid på, det er klart.
Men der er det her begreb, man ofte arbejder med inden for kunstmuseer om kolde og varme udstillinger. De varme udstillinger, det er også det, man kan kalde for blockbusters. Det er dem, hvor vi ved, der kommer mange mennesker. Hos os var Edvard Munch et godt eksempel. Vi vidste, at den skulle nok trække et godt publikum. Så har vi de kolde udstillinger. Det er dem måske med den lidt sværere kunst eller smallere kunst. Dem, som måske ikke er så kendte i en dansk kontekst, hvor vi ved, at der skal folk lokkes lidt mere til, eller måske kommer der ikke det store, kæmpe publikum. Men vi synes, de er så vigtige at lave de her udstillinger, fordi det er spændende kunstnere, eller det er nogen, der gør noget nyt, noget, der lægger noget til os som institution og til kunstbegrebet i det hele taget. Men det er klart, der går vi så ind og finder ud af, hvordan vi kan få det til at gøre. Og der vil vi jo gerne lave et program, som både har de højt kvalificerede varme udstillinger, vi ved vil trække mange, fordi kvaliteten skal altid være høj, men de er også med til at bære, at vi kan lave det andet, som endnu ikke har det store brede publikum. For vi synes, det er vigtigt, og i hvert fald, vi er jo heldige at have et rigtig godt besøgstal for tiden at have haft de sidste par år, der synes vi også, det er vigtigt, at når vi kan trække mange til og se den populære kunst, så skal de altså også møde noget, som de ikke havde forventet. Fordi nogle gange er det der i den største oplevelse kan ligge. Det kan det i hvert fald ofte gøre for mig personligt, når jeg er ude og går efter noget på museerne, så støder man på noget nyt, noget man ikke havde regnet med, noget man ikke kendte. Og det vil vi rigtig gerne gøre. Så vi tænker altid tingene sammen også i forhold til det. Hvorfor vil ikke kvarteret, der har man valgt dronningen og ønsker? Det er jo kun for os, der har overvejet. Jeg tror, du skal gentage spørgsmålet. Nå ja, ja, det var til den udstilling, vi har med dronningen og prinsgemalen for tiden, som vi lige har forlænget en uge, skulle jeg hilse at sige. Og hvor jeg næste morgen fik en mail, hvor der bare stod, hvordan kunne I dog gøre det? Og det er en dejlig udstilling, for den har virkelig bragt diskussion frem. For det er klart, fra det etablerede kunstmiljø har der været rigtig meget kritik rejst mod den udstilling. Fordi dronningen og prinsgemalen er jo ikke professionelle udøvende kunstnere. De interesserer sig for kunst og for det kreative og har afsøgt det på mange måder. Og det er det, vi ligesom har synes var det interessante at vise, at vi rent faktisk har et regentpar, der går så meget op i kunst og kulturen. Og at de alligevel har formået, altså dronningen er i hvert fald ret produktiv dame i forhold til, hvor travlt de ellers må have det. Men der kommer besøgstallet også ind. Ja. Der kommer rigtig mange, og jeg vil sige, det er faktisk nok en af de rigtig store kvaliteter ved den udstilling. Udover at det er et sjovt indblik i nogen, der er så kendte, men alligevel har nogle private dimensioner, heldigvis for dem vil jeg sige, som vi så får lov til at se lidt af her, så har vi aldrig haft så mange gæster på museet, som er førstegangsbesøgende. Og de går ind og ser regentparets udstilling. Jeg havde faktisk en rigtig fin oplevelse her den anden dag, hvor jeg havde lovet Flygger, som har sponsoreret Thalère-udstillingen, den er fuldt med farver på væggene, om at give en tur for deres kunstklub. Og der var en del tilmeldte, og jeg mødte op, og så folk, de havde egentlig sat sig op, næsten op efter, vi skulle op og se regentparets udstilling. Og jeg siger, nej, i dag skal vi ned og se Thalère. Og der er en, der kigger på mig og siger, hvad betyder det? Nå, men kunstneren Thalère, ikke? Og jeg prøver at godt se. Det var skuffet gruppe, jeg skulle have med ned i Thalère. Men jeg tænkte, nu skal den have fuld skrue. Og så gik vi ned i Thalère, så var vi der halvanden time. Og godt se den første kvarters tid, der var lidt sådan undren omkring, hvad det var, de var ved at blive præsenteret for. Men jeg tror også, de fik en rigtig stor oplevelse ud af det, fordi de mødte noget helt andet. Så kunne de jo gå op og se den anden bagefter. Og rent faktisk var der mange af dem, jeg mødte dem før, som sagde, gud, jamen, dronningens kåber, bispekåber deroppe, de mindede jo faktisk om nogle af Tals tekstilværker. Og collagerne, hendes dekupager, Tal har jo også lavet collager. Og altså, der kom nogle ret fine dialoger ud af det. Så vi synes, at det har også været en stor kvalitet ved udstillingen. For os gælder det også om at få afmystificeret museet. Om det er de unge, eller om det er de ældre, det er sådan set lige meget, at når folk kommer, de kan se, at det er altså et sted, som man ikke behøver den her store viden for at komme på, og det måske også kan være et sted, man kan tage familien med hen og få nogle gode oplevelser, men med et indhold, der måske har lidt mere dybde end Tivoli Friheden. Men man kan sige, det ville jo så også være super, hvis det var, at der på museet var frivillige, som hver gang kunne give folk sådan en brandtale og få Thalère og dronningen og prinsgemalen sammen. Ikke? Mm. Altså det er jo faktisk, det ville jo være det optimale. Ikke? Mm. Jeg bliver nødt til at sige, at i
for 3 år siden, så kontaktede Arken mig, fordi at de skulle have en udstilling, jeg mener 3 år siden, de skulle have en udstilling med dronningens billeder. Mm. Og så om jeg ville interviewe dronningen. Og det ville jeg jo gerne, og jeg selvfølgelig rystede jeg over det. Men jeg forberedte nogle spørgsmål, som hun ikke kunne svare på, hvis ikke hun var kunstner. Og det var teknisk, men det var ikke sådan dumteknisk. Det var ikke sådan noget, sådan, som man tænkte, okay, hvad rager det også med? Jeg skulle så møde hende, og da hun kom ind ad døren, altså hun er jo en meget, det har du så også, hun er en meget flot dame, mm-hmm. Og jeg blev helt lamslået, hun er en høj, flot dame, og så, selvfølgelig så jeg kom til at vrøvle, og goddag deres majestæt. Og hun gik forbi mig det der skotsterne tøj, og hun tænkte, han lægger godt ud. Og så gik vi så ind, og så sad vi så, gik jeg i gang med de her spørgsmål, og jeg kan godt fortælle dig, at de svar, der kom, altså, det var helt klart en kunstner. Ja, jamen, det var, der er ingen tvivl. Altså, jeg så en dame, som var født ind i en arv og ind i et værv, som hvis ikke hun var født ind i, det, ind i den arv og det værv, så er hun helt klart været kunstner. Mm. Der er slet ingen tvivl. Mm. Altså, hun, er hun overhovedet for noget for dagen? Altså, hun har lavet nogle, det er ikke, altså, ud af hendes produktion er der måske 10 billeder, som jeg så til gengæld synes er virkelig, virkelig gode. Altså de der uværshimle, og altså, da hendes mor døde. Sådan, altså, hun har nogle gange, men det er på samme måde, så kan jeg sige med Kirkeby. Jamen, Kirkeby har lavet 5 billeder, jeg kan lide. Mm. Og den kan jeg til gengæld lide, sådan, så jeg kan lide dem for resten af mit liv. Altså, sådan er det jo ofte. Men dit, altså, for eksempel, hun blander alle farver selv. Min artikel kom til at hedde, jeg ejer ikke en tube grøn, fordi hun blander sig frem til den grønne. Det kender jeg ikke nogen fra min generation, hvis der er stadig nogen af dem, der maler, som kan finde ud af. Altså, og sådan var der en masse rævehuller, som hun let og elegant hoppede hen over, og så videre i teksten. Ja, men meget. Det forhinder det ikke. Altså, det er ikke en fritidsbeskæftigelse på den måde. Altså, det er en meget seriøs tilgang, hun har til det at arbejde med kunsten. Altså, når dronningen besøger museet, så selvom den inspektør, der skal vise hende rundt, har arbejdet med udstillingen i 2 år og ved alt ind og ud, så er man altid lidt nervøs. Fordi majestæten ved rigtig, rigtig meget. Og ved lige altid, hvor man skal spørge, hvor man... Hvordan var det, det var? Hun er nemlig meget, meget skarp. Mm. Ja. Nu begynder jeg at blive lidt provokeret her. Ja, jeg synes, det er jo rigtig fint alt sammen, og hun er en fin kunstner og alting. Men er der ikke et andet? Altså, det er også laveste fælles nævner, man prøver at gå efter, eller hvad? Vi snakker på et tidspunkt telefonen om, hvornår er det, man går efter at være det åbent? Vi skal bare have en masse mennesker ind. Hvornår er det, man prøver at præsentere noget nyt kunst? Mm. Du nævnte selv, at vi havde nogle racerbiler inde på et tidspunkt, der er regentparer derinde. Hvor er grænsen henne? Mm. Du siger, at jeg siger sikkert, det er fint nok. Jeg er sikker på, at I alle sammen godt kan lide dronning som kunstner. Hvad er grænsen for jer begge to? Altså, vi kunne aldrig finde på at gå efter den laveste fællesnævner. Det er bestemt ikke, og hvad det er, det er jo også lidt svært at definere. Men bestemt ikke. Altså, den høje kvalitet i udstillingen og i værkerne er jo altid det, vi går efter. Men det er også at forsøge at engagere et bredt publikum i kunsten. Og jeg vil sige, den dybt kvalificerede kunst kan jo også appellere bredt. Det er jo, altså, det er jo de to ting, udelukker ikke hinanden. Så det populære er jo også det, der er høj kvalitet. Sådan hænger tingene også sammen. Det er jo ikke, det udelukker ikke hinanden. Og vi vil jo gerne netop gøre begge dele. Men vi er også en institution, der gerne vil udfordre institutionens rammer. Altså, vi vil gerne udfordre, hvad er det? Hvor skal vi kun vise klassiske kunstudstillinger? Eller kan man også få en dansk kunstner som Kronhammer til at iscenesætte racerbiler for at understrege det design, der ligger i bilernes form? Og netop sætte regentparet på plakaten, eller som vi har haft i sidste uge, haft en masse unger inde i hele vinterferien og lave workshops og udstille deres værker i en måned. Altså vi vil gerne hele tiden prøve at selvfølgelig også udfordre os selv, og også vores gæsters forhold til det gældende kunstbegreb, der nu er, og hele tiden rykke ved det, så vi ikke kun altid gør det sikre, men så vi også tager museet nye steder hen. Så det er en bevidst strategi at nogle gange søge nogle af de
udstillinger, vi godt ved, selvfølgelig også vil føre en masse debat med sig, men at det også har en kvalitet i sig. Men laveste fællesnævner er aldrig noget, vi arbejder med. Det påstås ofte, at det ikke mindst er nutids samtidskunsten er digital. Er det sandt, og hvis det er det så et problem? Om samtidskunsten er elitær, og hvis den er, om det er et problem. Jeg synes, der er rigtig meget samtidskunst, der bestemt ikke er elitært, og som er meget lettere at gå til end så mange andre kunsthistoriske perioder. Men det er klart, at der er mange, der møder en barriere, eller der er værker, der kan være svære at gå til, kvæg de medier, der bliver brugt. Altså video, lyd og installationskunsten, hele det konceptuelle. Det kan være svært at gå til, fordi det jo også er tit en kunst, der arbejder teoretisk og med teoriapparat og nogle idéer, der ligger til grund for de her værker. Og det er klart, der er det jo så vigtigt for os som museum at gå ind og give nogle af de nøgler, der kan låse op for de værker. Men jeg synes ikke, det er noget, der ligger... Altså, der er også meget historisk kunst, der kan være svært at gå til. Jeg synes ikke, samtidskunsten i sig selv er elitær. Bestemt ikke. Tværtimod er min fornemmelse, at mange af de gæster, vi også har fået de senere år, det er på grund af samtidskunsten. Det er fordi, den faktisk måske er... jeg ved ikke, om den, der er blevet en større udbredelse af sådan kunst og kultur, som du også siger i fjernsynet, at folk vil gerne se kunstquizzen, og at det er som om, der er kommet en større kulturinteresse inden for de sidste par år, end vi har mærket tidligere. Ja, jeg kan huske, fra 85 til 89, der kunne jeg mærke, at jeg måske havde en billedkunstner i mig. Og når jeg så kiggede på dels de store kunstnersammenslutninger, som helt ung mand og var inde og se dem, så jeg, at det var de samme ting hvert år. Og jeg tænkte, jamen det var da skægt, fordi det var jo det samme tema, han lavede en masse billeder med sidste år. Når jeg så kiggede den anden vej, så var der akademimiljøet, som var meget elitært med de franske postmoderne filosofer og kunstens død, og hvor at dels var de unge vilde, klinget ud i nærmest bare formøvelser, uden noget på hjertet. Eller også var det helt meget stramt struktureret skulptur, som nærmest igen illustrerede nogle filosofier. Ikke? Det var et meget, meget hæmmet, elitært kunstmiljø. Og det var der, jeg synes, at det var så fantastisk med murens fald, fordi der simpelthen blev slået hul på tønden, og det mærkelige er, at murens fald er faktisk stort set ubehandlet i kunst. Det er for tydeligt en event til, at du kan lave ordentlig kunst omkring det, åbenbart. Jeg var også meget betaget af det, at vi skulle opleve et årtusindeskift. Altså, det synes jeg også er enormt stort og smukt og flot. Bortset fra, at det to sekunder, så var vi igen inde i et nyt år, og længere var den ikke. Der skete ikke noget stort klimaks. Det hele brød ikke sammen. Nej, det hele. Så men jeg vil sige, at der er helt klart perioder, hvor at man skal passe på, at menneskene ikke bliver restriktive så langt, så det går ind og sætter sig i kunsten. Der synes jeg faktisk, at det er en optimal situation, vi har lige nu. Flere spørgsmål her på billedet. Godt nok. Hvad hedder det? Sådan lige afslutning. De her mennesker, de er frivillige i kunstværk. De har jo ikke sådan, hvis vi siger, vi skal ud og gøre det her. I er fede, fordi sådan her. Sådan er det. Det er fedt med kunst, fordi sådan her. Jamen altså, det hele handler om engagement og smil. Og altså, hvis I kan... Det, der driver jer, hvis I kan give det videre til de besøgende, der kommer på museet, og at I har valgt at investere jeres tid, så betyder det jo noget for jer. Altså, hvis man kan give noget af det videre til dem, der kommer på museet, så er det jo det største, man kan gøre. Jeg vil gentage det her med, at kunst er at skabe nyt nærvær. Og I er også nyt nærvær, hvis I har sat jer ind i de og de facetter, og
der er en sidevogn med noget bonusinfo til dem, der skulle have lyst, hvis det var det.